er det dag nummer 21 nu, og klokken er lidt over 6. Jeg går nu fra Astorga, og dermed indleder jeg også til 3. kapitel, der er den spirituelle del. Men jeg vil også lige sige, at jeg har nok haft en af de 3 dårligste nætter indtil videre her på Caminoen, fordi min seng den har knirket så meget, så selv de mindste bevægelser har jeg kunne høre, og det er jo bare en irritation for hjernen. Derudover så har markeren ved siden af mig også snorket super højt, så jeg har virkelig ikke fået særlig meget søvn. Shit, hvor er det skønt nu. Naturen er sat med smuk her omkring. Og ja, det er meget bedre end de sidste 100 kilometer. Kilometerne 50 før León og til 50 efter León, hvor man går op langs en motorvej eller en stor landevej, og det er sådan en industrikvarter og sådan noget. Så jeg er så glad for nu, at vi er kommet ud rigtigt i naturen igen, og bjergene er på vej, de galesiske bjerge er på vej, som man kan se herude i horisonten. Så det første albergue jeg kom til, de havde faktisk plads, og jeg var den første person, der kom. Så det var klasse. De havde lige 5 senge tilbage. Så det var dejligt, det kunne betale sig at give den lidt gas og starte tidligt. Og nu nyder jeg en kold øl med udsigt. Så er det nu dag nummer 22, og jeg forlader nu klokken er cirka 20 over 6. Forlader nu den her bjergby, jeg har sovet i nat. Og mit mål er lidt at komme op til det, der bliver kaldt sådan jernkorset, The Iron Cross, som ligesom markerer det højeste punkt på hele den franske Camino her til solopgangen, og den ligger cirka 2 km væk. Så jeg håber lige, jeg kan nå det. Noget jeg også lige vil fortælle omkring The Iron Cross, som jeg kommer til lige her om et par 100 meter, er, at det er kendt for, at folk tager en sten med
enten hjemmefra, eller samler op på turen, og så går man med den hele Caminoen, og så smider man den hen mod korset, som et tegn på, ligesom at det er ens byrde, man går med hele vejen, og så aflaster man sig selv og smider ligesom byrden væk. Det er ligesom det skal symbolisere. Jeg har ikke nogen sten med, men og jeg vil bare lige give en hurtig update her, fordi jeg lige er rendt ind i nogle mennesker, som jeg sov på herberg eller på vandrehjem Albergue med i nat. Et lidt ældre ægtepar, hvor manden har snorket hele natten, og kvinden tændte det største flashlight pandelampe i morges, som gjorde jeg også vågnede. Så på en eller anden måde har man bare lyst til at gå hen til dem og fortælle dem, hvor meget de smadrer andre folks liv. Men ja, det kan man bare heller ikke rigtig tillade sig. Det var lige en tanke herfra. Så er jeg ankommet til Ponferrada, som er målbyen her på 22. etape. Efter små 25 kilometer. Og jeg er nu 500 meter cirka fra mit hostel, og skal bare direkte ind og tage en nap. Jeg kan godt mærke, at de sidste 2 nætter med dårlig søvn har virkelig gjort, at jeg har været træt i dag. Ikke sådan fysisk træt, men mere bare sådan manglende søvntræt. Så det glæder jeg mig til. Det er nu dag nummer 23. Jeg har sovet længe i dag. Jeg har faktisk fået rigtig god søvn. Klokken er også 8 nu, så jeg har været lidt længere på vandrehjemmet, end jeg normalt plejer. Men jeg har også en kort dag i dag. Jeg skal kun gå 23,5 km her fra Ponferrada til Vilafranca. Så det er om at nyde det nu her, den korte dag her, fordi snart kommer de lange dage.
Så er klokken 6:30, og det er dag nummer 24. Hvilket også betyder, at der er kun 5 dage tilbage, hvis jeg følger planen, før jeg er i Santiago. Dagens etape bliver 29 km, hvor de sidste 10 km går op. Det sidste bjerg på Caminoen. Ja, indtil videre har jeg været fuldstændig vabelfri, så jeg satser på, at jeg også er det de sidste 5 dage her, hvor jeg kommer til at give den en ordentlig skalle. Så har jeg lige fået tjekket ind her på mit hostel, og det var simpelthen også det sidste bjerg, jeg lige besteget på den franske Camino. Det var ned ad en oplevelse, 9 km op, 1,5 time tog det. Det var hårdt, men nu har jeg endelig fået tjekket ind, og nu skal jeg spise frokost med en af de sydkoreanske venner, jeg har fået her på turen. Og lige få en øl for at fejre, at vi er kommet igennem dag nummer 24. Så er det dag nummer 25, hvilket også betyder, at der er nu 4 dage tilbage, hvis alt går efter planen. Og i dag bliver en af de hårde, lange dage. Så jeg startede tidligt op her, 5:30, og er gået nu i cirka en times tid. Men ja, i dag skal jeg gå til Sarria, som er byen, hvor der er mange, der joiner ind på Caminoen, fordi man i hvert fald før i tiden skulle gå bare de sidste 100 kilometer. Så er jeg ankommet til Sarria efter 37 kilometer. Benene har det faktisk meget godt. Jeg synes, jeg var ret flyvende her i dag. Og sikke en milepæl at komme til den her by, hvor mange starter i, fordi det er omkring 100 kilometers mærket. Kæft, det er nice. Og jeg har allerede 13:30. Så det er dejligt, at man også har hele dagen efter sådan en lang dag her. Så nu skal jeg bare finde et supermarked
skal jeg have en masse at drikke, en masse sukker, og så også en masse mad. Klokken er nu 5:20, og jeg forlader nu mit albergue i Sarria. Og jeg har mildest talt virkelig sovet dårligt, fordi hvad jeg troede var det perfekte valg af seng at ligge nede i det der lille agtige private room. Fandt jeg ud af, at der er det her kæmpe glasparti, der stikker ud lige ud til en gadelampe, der var lyser der lige ind i skærmen hele natten. Så jeg har virkelig sovet dårligt og fået lidt søvn, og det kan jeg godt mærke nu. Og ja, det bliver en lang dag i dag, men forhåbentlig også den længste dag på Caminoen. Så er der jo heldigvis også kun 3 dage tilbage i dag. Så er det simpelthen lige over på den anden side af broen her, hvor Porto Marín ligger, efter gode 22 kilometer. Og det er altså her, hvor mine venner Beng Hung og Injin skal bo i nat. Men jeg fortsætter, så jeg er omkring halvvejs nu og skal lige have en lille pause og få skiftet sokker her i denne smukke by. Så kommer der lige en kort statusopdatering her, lige efter jeg har været inde og få frokost. En god lille burger. Jeg har nu rundet de 30 kilometer. Jeg ved ikke, om man kunne se det på mit ur, men er du sindssygt, det er en hård dag i dag. Solen, den står bare lige ind i skærmen på en. Og det er pt. Nu 27 grader. Fuld sol, UV på 7. Så jeg prøver at få en masse væske. Jeg står nu her foran hostelet, der er i baggrunden, efter 47 kilometer. Og shit, det har været en lang og hård dag på kontoret med 32 grader og UV på 9 lige i skærmen.
Men nu er jeg fremme, og nu skal jeg bare have noget sukker og salt og en øl. Og nyde resten af fridagen. Og klokken er lidt over 4 nu, og jeg startede jo sådan noget 5:30. Så der har været godt fart på i dag. Så er det dag nummer 27, og det betyder også, at jeg, hvis alt går efter planen, er i Santiago i morgen. Hvilket er fuldstændig crazy at tænke på, at det her det nok er min anden sidste dag her på den franske Camino. Og så skete der også noget crazy i går, fordi jeg fik faktisk min allerførste vabel nede på højre hæl. Og det var simpelthen så dumt, fordi at jeg havde udskiftet mit tensoplast, jeg har på hælene, og haft udskiftet det sådan gang om ugen, og det sad bare forkert nede på min højre fod. Og ja, det har så gjort, at jeg har fået en vabel, og så udskiftede jeg det for sent på turen i går. Men ja, så har man også prøvet det, at få en lille vabel der, efter gode 700 kilometer. Jeg har nu gået 22,5 km ud af de her cirka 29 km på dag nummer 27. Og jeg tænkte lige, at jeg ville komme med en lille hurtig statusopdatering. Jeg mødte faktisk ved min første pause i dag en far og søn, der hedder Matt og Tom fra UK, og de startede faktisk samme dag som mig, og jeg kan huske dem. Jeg har mødt dem sådan mange gange, on and off, men første gang jeg tror jeg mødte dem var på sådan noget dag 2 eller sådan noget. Så det var nice lige at chatte med dem igen, og også at vide, at jeg faktisk kender nogen nu her, hvor jeg havde gået den her lange dag i går, så troede jeg, at jeg som var gået fra alle dem jeg kendte, så det var virkelig skønt lige at se nogle velkendte ansigter igen. Så står jeg her uden for hostelet i Azua efter gode 29 km. Det var dag nummer 27. Jeg har også lige været i supermarkedet, købe en god pastasalat, dejligt billigt. Og nu skal jeg ind og få et dejligt bad. Så er det blevet dag nummer 28. Fuldstændig magisk dag. En dag jeg har ventet på længe. Nu er der kun fra mig til Santiago 38,5 kilometer. Og ja, klokken er lidt over 6 nu. Shit, det bliver skønt. Også lidt mærkeligt at være færdig i dag, kan jeg mærke. Forhåbentlig. Men jeg er satme glad for, at jeg har gået hele vejen. Ikke taget taxa eller bus eller noget andet transportmiddel. Og jeg har båret på min bagage, min rygsæk hele vejen.
Så hvis jeg lige klarer det sidste 7-9-13, så er jeg sgu satme stolt af mig selv. Men ja, følg med på sidste dagen her mod Santiago. Jeg har nu gået lidt over 19 kilometer i dag, og der er lidt over 19 kilometer tilbage. Så jeg er cirka halvvejs nu, og ja, jeg kan godt mærke, at skridtene bliver tungere. Jeg går langsommere. Refleksionerne, tankerne begynder også at køre nu her med tænke tilbage på den rejse, jeg har været på, og alle de mennesker, jeg har mødt på min vej, og også lidt trist over, at jeg ligesom ikke har nogen at dele det med, når jeg kommer i mål. Der er ligesom ikke nogen af dem, jeg har fulgtes med på en del af vejen, der ligesom også slutter nu, eller slutter i dag. Men det er måske også meget smukt, at jeg startede alene og slutter alene, hvis det giver mening. Men ja, jeg kan i hvert fald godt mærke her, at de sidste 20 km, de bliver hårde både. Ja, jeg tror kroppen også godt snart ved, at den er færdig og får noget hviletid. Is straight. Okay. It's to the end of this straight. Oh my. Efter 772 kilometer står jeg nu her foran katedralen i Santiago del Compostela. Det er fuldstændig crazy. Jeg er done nu. Jeg er fucking done nu. Fuck, det har været en sindssyg tur, det her. Også bare, ja, følelse af tomhed på en eller anden måde nu. Ja. Shit, man. Så jeg har lige siddet og lige fået en stor øl og en burger, og nu tror jeg, følelserne de rammer mig nu her. Nu kan jeg godt mærke, at tårerne begynder at komme. En eller anden form for forløsning, tror jeg. Ja, det er svært at beskrive.
Men ja, jeg er på vej hen for at tjekke ind til mit hostel nu, hvor jeg skal bo. Så har jeg en vild dag i morgen, hvor jeg skal rundt og se byen, tænker jeg. Og der tror jeg ikke, jeg kommer til at filme. Så jeg tror bare, jeg slukker for kameraet nu, og så kan man følge med, når jeg går ud til kysten, som jeg starter på i overmorgen. Men ja, så farvel og tak for nu. I fucking made it! I fucking did it! Jeg vender lige tilbage her. Det er dagen efter nu. Jeg var på udkig efter et morgenmadsted, og helt tilfældigt gik forbi katedralen. Og kunne se, der var kæmpe kø allerede nu her, 2 timer før pilgrimsmessen, som det var meningen, jeg skulle til. Så nu går jeg ud fra, at jeg ikke får noget morgenmad i dag, og er pisse sulten, og skal stå i kø her i 1,5 time. Men sådan er det. Jeg tror, det er fordi, det er søndag, at der er så mange mennesker. Så står jeg sgu her og se lige, hvem jeg har mødt her. Det er crazy. Første dag og sidste dag. Sindssygt her foran kirken i Santiago. What? We'll just take a video with you. Woo! You made it! You made it!